Han bruger kloft til. Det er bare hans armor. Der er shield og sådan noget her. What? Jeg har en guldkrone, gutter. Vi bliver nødt til at finde en power tank. Åh, Jackie, du er bare en fucking idiot. Hvad? Han fucking... Hvad er der? Fan, du er. Hvad? Jeg tog bare lootet med det samme, bro. Au, au, du skadte mig lige halvdelen af mit liv. Nej. Au. Bro, jeg står bag ham. Hvordan skal jeg vide, at den rammer dig? Jeg har one-shot nu. Du har heldigvis healing, ja. En healing potion, kan. Er det det eneste, du har? Yep. Okay, jeg har ekstra. Ja, jeg dropper det. Ryk dig! Eller, nej, jeg har kun den her. Den grønne. Den healer, der giver os liv. Okay. Nå, du har taget den. Nej. Gør healing. Der er nogen, der har været her. Nogen, der er healing. Ja. Ja, altså, jeg har 3 potions. Kan jeg få en, fordi jeg er et hit? Er der en tunnel her, skal vi tage den, eller hvad? Sagde du ikke, du tog med, bro? Nej. Ja. Jeg håber, jeg gik til venstre. Ikke. Jeg har en hjelm til dig, level 4 defense. Jackie, du kunne også hjælpe dig de der dimmelser. I stedet for bare at tænke på loot. Level 4 defense hjelm her, hvis du kommer herover. Wow, Nelu. Nelu! Den bad du bare selv om, bro. Nelu, åbn døren! Nej, den bad du selv om, det er fucking eddy. Jeg sørger åbn, lige bare åbn døren! Okay, skal jeg komme og åbne? Fucking pigfjes. Han slår mig, gutter. Han kommer efter mig. Det er Reaper. Reaper kommer bedst. Reaper kommer bedst. Løb, gutter. Hvad mener du? Okay, vi skal bare skynde os på, der er ringen. Reaper, han er der. Pas på. Vent, hvordan... Hvordan kommer... Løb. Ja, og grind op. Fucking løb, boys. Og der er en her, der var... What? Drenge, der er enemies. Ja, han kom med ryggen af mig. Nej, der er 2 på mig, Altså... Oh shit, der er en Reaper! Hvorfor er han efter mig? Hvorfor er han efter mig? Det er ikke færdigt her. Det er ikke sjovt. Der er 3. Pas på, det er mig, pas på. Jeg er lige bag dig. Og han er et lille item. Oh my god, han er et lille item. Oh my god, man. Jeg tager alt hans lort. Ah! Okay, vi tænker alt for meget på loot, vi gør. Ja. Du har den. Hvordan kunne han dræbe Reaper? Nå, Reaper dræbte ham. Er jeg klar? Jeg håber, Reaper dræber ham nu. Hold dig hen. Hvorfor går han efter dig? Selvfølgelig mig! What? Okay, dreng. Okay. Ja, jeg snakker også til mig. I tænker for meget på loot. Jeg har lyst til at få det quit.